Til Synergy Games kommer der til at være 3 typer billetter, som I kan købe. Vi kommer til at have Center Stage-billetten. Den billet er til dig, som gerne vil være med i konkurrencerne, eller være med helt tæt på og vide, hvad der sker, når det sker. Så har vi Free Spirit-billetten. Den billet er til dig, som gerne vil have noget plads til at spille på. Du vil gerne råbe af computeren, du vil sparke, du vil grine, og du vil gerne have lidt højt til loftet. Og til sidst, men slet ikke mindst, så har vi Lounge-billetten. Den billet er til dig, som gerne vil trække dig lidt tilbage, skrue ned for lyden, men op for hyggen og bare sidde og chille stille og roligt sammen med andre spillere. Vælg din billet, så du får det, som du vil have det.